Jeg er tredje deltager. Og alle andre er dårlige, men jeg skal nok komme ind igennem. Ja. Okay, det kan da ikke være så svært. Barnemad. Jeg kan fornemme min revne i den trappe. Jeg må hellere springe op. Det var godt nok et godt spring. Nå, videre. En fremmed. Jeg hiver et håndtag. Så skal vi nok se, hvad der bliver ham. Jeg fik et kranje i knolden. Nu bliver bunken med våben større, kan jeg fortælle jer. Nå, næste deltager i næste episode.